Og det er så min nye lejlighed. Vi starter med min kærlige lange træ. Den er ikke så stor. Simsalabim. Varmeskab. Ikke noget specielt i det. Og vi går videre til køkkenet. Køleskab. Og køkken. Masser af skabsplads. Fantastisk. Og vi drejer lige 180 grader rundt. Og det er stuen. Terrassen. Forholdsvis stor terrasse. Ikke noget jeg gider til at ud og filme. Fjernsyn. Ikke så stor. Spisebord. Kan ligneagtigt være der. Og skab. Der er lige plads til en stol herovre, tror jeg. Måske. Ja. Og så går vi videre til soveværelset. Der er det, der skal være. Jeg slår døren op der. Fantastisk. Masser af plads. Skrivebord kommer til at hænge her. Det skal også blive godt. Og går lige ud på toilettet. Stiller lige lampen. Sådan. Toilet. Nye vaskemaskine. Lokum. Og det er rent. Og en lille brugsinitie. Og ikke noget specielt. Ja, det var sådan set det. Og den der. Og den der, det går åbnes begge to. Og de fører begge to til terrassen. Ja, og så er der et skur til, der er der ikke noget specielt det. Lidt stort. Men det var det.